Alex Furlong er ung, i topform og en lovende racer kører på vej mod berømmelsen og døden. I stedet for at blive knust i sin racerbil, bliver han beamet 18 år frem i tiden til år 2009. Til sin rejse finder han ud af, at han er blevet reddet af fremtidens videnskabsmænd. For i år 2009 er sunde kroppe i høj kurs. 15 million to anyone who can bring you in. Se spændingsfilmen Free Jack med Mick Jagger, Rene Russo, Anthony Hopkins og Emilio Estevez som Alex. Free Jack, premiere den 8. maj.